Har dit barn det fagligt svært eller socialt svært, og har du haft svært ved at få dit barn i skole om morgenen? Har I haft kamp omkring lektionen derhjemme? Jamen, så er du kommet til det helt rette sted. Mit navn er Birgitte Klostergaard, og jeg har startet den her virksomhed, Huset for Mestring. Og det har jeg gjort for at hjælpe børn som mig selv. Da jeg var barn, havde jeg nemlig selv udfordringer med at få styr på matematikken, og jeg oplevede ikke, at der var den hjælp, som jeg havde behov for dengang. Så derfor arbejder jeg nu på at give så mange børn som muligt muligheden for at få de redskaber og de løsningsstrategier, der skal til for at få styr på matematikken. Den måde, jeg arbejder på, er en ret unik måde, kan man roligt sige. Den hedder begrebsundervisning, og den går simpelthen ud på, at når noget det er svært for et barn, jamen så handler det om, at barnets fundament for at lære, det er ustabilt. Der er nogle huller i barnets fundament for, at det kan tage imod den læring, det bliver præsenteret overfor. Så derfor går jeg ind og arbejder sammen med barnet i forhold til at finde, hvor de her huller de er. Og den måde, jeg arbejder på, er meget helhedsorienteret. Det vil sige, at jeg kigger på barns udfordringer som en helhed. Nogle gange kan der være udfordringer med krop og sanser samtidigt. Det er nemlig sådan, at hjerne, hoved og krop skal hænge sammen, for at vi kan lære at have det godt og få de erfaringer, som vi har behov for at få, for at kunne udvikle os i takt med vores andre klassekammerater. Jeg håber, I vil tage kontakt til mig for at få hjælp til jeres barn. Hvis I har nogle spørgsmål, skal I endelig tage kontakt til mig, så står jeg gerne til rådighed for en uforpligtende samtale i forhold til dit barn, og hvordan jeg kan hjælpe netop dit barn med de specifikke udfordringer, det har.